Så er vi i gang igen med den her fine Golf GT, vi havde inden for en måneds tid siden. Den er i mellemtiden blevet lakeret, og det er ikke blevet gjort helt optimalt. Som I ser, det er lidt lys her, så kan man ikke se det store forskel. Jeg har poleret herover, og herover der er ikke blevet gjort det helt store. Der er faktisk stor forskel i dybde og farve. Nu prøver lige at gå over her. Den har en meget fin farve herovre. Så går vi over på det her, der kan man tydeligt med det samme se, at der er små ridser i lakken. Den er mere grå. Alle de her ridser hernede, det er det, vi kalder hologrammer, ja. Og det kan være fremkommet på forskellige ting, forskellige fejlprocedurer. Det kan være en roterende polermaskine, det kan være for hårdt, for groft polermiddel, der for hård en polerskive. Men nu har vi, viser vi lige her, hvordan man relativt nemt kan fjerne det her. Nu ryger jeg lige over på bordet herovre, der er lidt problemer med, eller mange par arme her. Jeg bruger en maskine, som de fleste har, 15'eren. Normalt så har jeg taget en LHR 75, det er en lille luftdreven, den passer bedre til det her område. Men nu viser vi, hvordan vi, ja, sådan de fleste kan være med. Den er placeret, sådan den er stort set centreret, der er en lille bitte udsving. Det er okay. Bruger Perfect Finish, det er super, super godt produkt, når vi taler blød lak eller frisk lakeret lak. Der er ikke mere brug for det her. Jeg tager lige og fordeler den lidt først herfor. Minuset ved Perfect Finish, det er, at det støver en lille smule. Men det har en lang poleret cykel. Fordi man kan polere med det i lang tid, før det mister funktionen. Abrasiverne, det vil sige slibemiddel, det bliver nedbrudt stille og roligt. Og det er vigtigt, når vi har sådan nogle kurve hernede, at vi helt sikkert kigger på bagskiven, at den kører rundt her. Det kan godt være lidt en udfordring, når man har en stor poleret skive. Derfor vil jeg normalt at køre med den her LR 75, som jeg fortalte før. Den kører stille og roligt. Og vi sørger også for ikke at køre på samme sted i alt for lang tid for at undgå opvarmning. Du kan se, nu stoler den her. Vipper jeg den lille smule, det kører den bedre. Det er lidt flere omdrejninger på. Kører den helt op på 6 nu her. Det er der Mark 2'eren, den kommer til sit. Hvor den har noget overskud. Det er, når man kører på de her kanter. Det er, den kører stadigvæk fint rundt. Jeg har stort set ikke, jeg har ikke store pres på. Styrer kun maskinen. Den er kun væk fra maskinen her. Det gør faktisk, at der ikke er noget friktion stort set. Selv kanterne op, jeg lige har poleret på, de er ikke varmet op. Ja. Kigger på, hvor vi hen er i processen. Ligger polerer maskinen ned igen, selvfølgelig på ryggen, så der ikke kommer noget skidt på skiven, som kan komme op på lakken bagefter. Kigger vi tæt på igen her. Umiddelbart, så kan man nok se den store forskel. Ikke når man ikke har lys på i hvert fald. Så tjekker vi her med lyset, så kan I se, at der er en helt anden ro i nu her. Kontra til før. Det er altså med Perfect Finish, det er et super godt produkt. Der er en super lang cyklus på. Og så får man altså det sidste med. Får smårisserne væk. Og man får farvedybden optimal igen. Hvis man nu ikke skulle være tilfreds med resultatet, jamen så gentager man bare proceduren. Det var alt herfra. Frisk lak. Og hvordan man fjerner dem. Ses derude.